og velkommen til MMLS Gaming. Ja, i dag der har vi så ikke Morten med, fordi hans net det fucket. Så jeg optager bare Line, sammen med hans lillebror, som er hjemme med mig. Ja, vi er også gode venner. Så super! Lad os komme her! Ja, vi tager bare det samme som vi plejer. Det går altid bedst. Super! Ulækker. Ja. Men ja. Det er nummer 2 video. Eller jeg ved spille MW3. Efter vi har lavet 3 shops. Efter en intro video og en MW3 video. Så det må man sige, det er fandme nice. Og lige nu så er Jesper og piller ved alle mine ting. Så det er det, der rammer. Så du skal lige slukke fjernsyn. Tak. Så prøv lige komme. Nej, jeg vil lige prøve noget. Please. Jeg må lige tegne dit øre, lille. Jo, det kunne være fucking sjovt. Lad nu være, så du stille. Når Markus kunne du også. Er det næsten færdigt? Ja! Lad nu være! Okay, nu er Jespers sådan øre helt overstreget en overstregningsstus. Det er helt over. Det man skal bruge den til. Altså det er overstreget en overstregningsstus. Det er til lang tid at finde game i den her. Gå nu væk! Ja, nu har han så lige mattet min nak. Lyserød. Men ja. Gå væk med den der, eller jeg tager den fra dig. Jeg tegner bare i muskler også. Ja. Git me. Jeg skal da lige lægge ned i skuffen. Nå, super. Ja. Jeg tror vist ikke, jeg vinder. 2 mod 15. Hvor fanden stemte du så på dem? Undskyld, men jeg vil gerne have den. Men ja, lad os komme i gang. Det her, det er ikke camperbanen. Hvad? Med røv. Men vi kan nok godt finde nogen, der stikker vores hoveder op i røven på dem. Ja, men vi håber lydkvaliteten er bedre i den her video. Det tror jeg, den er. Men Morten, han vil være med i nogle videoer, og nogle kan han ikke, fordi de har virkelig dårligt net med Jesper og Morten. Jesper, hvad laver du? Prøv at finde noget. Det er bare til mit headset. Du er så underlig. Hvad laver du? Hey. Ja, jeg har fundet det. Du er altså underlig. Ja, så kommer vi i gang. Yes, mit yndlingsvåben i det her baner. Der var allerede en, der var død. Der er faktisk mange, der er døde. Så man skal bare lige ligge lige her, Jesper. Så er der bare godt ud. Nej, men du skal jo bare snakke løs til det. Jeg har en bror. Jeg har en bror, og så har hun. Du har fået at vide, Christina, at du ikke skulle snakke i timerne. Jo, det har du. Det har du da vist. Hvem var det, der også stod, der fik samtidig for at først? Det var mig. Ja, det var det, du fik med efter. Hvad? Det ved jeg da ikke. Fik du samtale for? Gjorde du det? Det gør jeg ikke. Nå, jo, men jeg gik bare ud med det samme. Det gad jeg ikke være indenfor. Det må bare sige. Jeg ramte ham faktisk. Fordi han står og skyder mig. Han skal bare dø. Så jeg rammer ham herfra. Jeg ved ikke, hvad der er. Jeg var ikke på Så rammer vi. Ej. Hvor er den der? Hvor er den der?
Så hurtigt jeg lidt, det er mega sjovt. Spil finde knive, jeg kan samle op. Hvorfor gik jeg ikke bare herind under, og så kastede en knive op? Nej, det var nok derfor. Okay, han kunne skyde igennem, men det kunne jeg ikke. Unfair regler, mand. Er du galt, de har egentlig klaret det godt. Ej, jeg skulle lige til at kaste på ham. Ja. Nå, ja, det var det første game. Skal du prøve? Ja. Hvorfor det? Det går da dårligt, så. Det er en joke. Okay, du... Jeg fik faktisk en god score. Hvornår fik jeg et kill? Jeg tænker jeg også lidt. Sådan hvornår? Jeg er faktisk gået i level 33. Snart 34. Nej, vi skal have min yndlingsbane. Det er jo ikke den der. Nej, men jeg håber snart snebanen den kommer, for den vil jeg gerne have. Vi snakker, hvis du trækker. Jeg vil gerne have noget røv. Nej, jeg glemte helt at få røv i den bane her. Ej, det må jeg jo til undskylde. Lavede du krøs? Ja. Ja. Jesper. Hvis det er... Du må faktisk gerne spille den her, hvis du gerne vil det. Nice, man. Kom så, røvhuller, nu skal jeg give Nej, du skal ikke træffe min headset-ledning. Og nu er det så Jesper, der spiller. Eller, nu er det Jesper, der spiller. Klar til verdens dårligste skole. Og hvis han får dårligere score end mig, så skal I bare totalt hate ham i kommentaren. Promise. Skal jeg på toilet efter? Tak for info. Så ved de det. Hvorfor du smiler sådan? Jesper han har kæreste sover. Hun er kæft, nej. Og en pige, som lige har slået op ham. Undskyld. Hun havde det. Nå, undskyld, hej. Ej, han har nu ikke specielt meget kæreste sover. Det virker ikke sådan. Nej, Jesper. Nå, bare tryk find game, så ned på den der. Ja. Og så skal du op på den øverste. Ja. Så går vi i gang igen. Der skete et eller andet, som jeg ikke ved hvad er, fordi jeg er især klog. Det er vores bane, det her. Det er vores bane. Det var ikke vores bane. Ej, er du virkelig ikke også træt af det der med test i skolen? At vi hele tiden skal have det. Det er fucking nederen. Jo. Og det er hårdt. Det er pisseirriterende. Skal man sidde der? Yes! Nej, det er altså en god bane. Prøv at tage det andet våben, så kan du skyde længere. Sådan der, så står vi med skuddet. Det er så nice, man kan skyde igennem vægge i det her spil. Det er underligt. Nogen vægge, så kan man bare skyde igennem dem. Der! Altså nogle nære der, de lå fremme så stærke. Ej, du skal ikke være racistisk. Jeg er ikke racistisk, jeg var fornuftig. Jesper, du vil godt det komme på YouTube. Ja. Jeg er nu ikke racistisk. Jeg synes nu, alle mennesker de lige må være. Der! Fuck! Jesper, prøv at tage det andet våben, når de er tæt på dig. Tag det andet. Ja, der ligger en der. Ja, det sagde jeg så også til dig. Mor her bliver snart sur. Nu skal du altså løbe. Du kan spurte. Hvordan der? Nej, hvorfor kastede du din kniv? Ja, jeg fik lyst. Det var godt nok dumt. Fuck, er det nu, mand? Fjern den fucker. Prøv at trække C, og så op i røven på ham. Nej, ja, du kan få en kniv. Om i røven på ham, du skal om og have hans nummer. Hvordan fuck er det nu, jeg ikke kan se. Jamen, du kan ikke gøre det her, der er ikke nok plads. Du skal længere væk. Du skal følge efter mine goodies. Der er en der. Du stikker om. Nej, så rammer du ikke. Nå. Som man kan se, Jesper er dårlig ikke end mig. Ja, det er. Yes, jeg døde jo kun 2 gange. Jeg er klar til haters. Ja, vi skal bare hate ham i kommentaren. Jeg er altid blevet hadet. Spændende om det for mig. Der. Løb nu, Jesper. Du skal jo
kaste Hvad, din man kniv. skulle da kaste sin kniv. De skulle da Så vandt vi. kaste kniv. Det var nok ham, der løb lige ved siden af, der fik ham, tror du ikke? Nå, så skal jeg spille den sidste bane. Prøv at se, der var Ja, du er død. Jamen så. Ja, så er det mig, der spiller igen, du. Drenge. Det er fucking dumt. Hvorfor? Det er også piger. Nå, undskyld, piger, drenge. Det var så sjovt, at nogle gange, når vi skal give massage, ikke også i klassen, det gør vi nogle gange. Så ved du, så siger jeg altid, ikke, jeg vil gerne have den største piger i klassen, så jeg vil gerne have Jesper. Han mobber. Interchange, den skal du fandme af til. Den der. Den her nede, den skal man aldrig spille. Den er fandme noget lort. Den her. Du har sgu da aldrig spillet i den. Skal hvad? Se min fodbold på mig. Morten også i gas. Ja, det var sidste bane. Fedt fest. Skal vi til at redigere. Hej. Så gå derned. Jeg kan ikke forlade dig. Så går det efter. Der er så mange mennesker. Der er 11, der har set den en video. Der er så mange mennesker. Jeg vil bare gerne give jer noget info. Jeg skal tisse. Jesper, han skal på toilettet helt vildt meget, siger han. Men jeg tror nu bare, han skal skide. Yeah! Jeg hader den bane her. Hvorfor kommer vi aldrig i snebanen? Den er så sjov. Let's do this. Når han skulle bomme dem. Jesper, du kan lave din egen kanal, hvor du synger, men det her, det behøver du lige godt lidt. Øj! Nå, jeg tror, det var modstander. Det var jeg også! Det er nok fordi du blev den første infect. Nej, jeg gjorde jeg. Jo, du gjorde. Seriøst? Ja, Ej, hvad nederen. nice. Det var der, I bare så langt. Ej, hallo, stop nu. Stop nu, drenge. Ja, de er bare så alle sammen. De mobber mig, tror jeg ikke? Jo, det tror jeg. Det er sådan her, fuck. Nå, jeg har jo en pistol. Hvorfor er det? Jeg troede, jeg var infected. Jeg løber rundt helt alene. Jeg føler mig ensom. Der er virkelig... Okay, nu... Hvad sker der? Nå, det var nok fordi, at jeg skulle lige have en ven, så... Jeg bliver nødt til at få venner. På min egen alder. Oh my god, den stikker. Hey, man skal jo bare stikke dem. Ej, det var træls. Så bare lade kiste ned, og så bare sige... Jeg er død, jeg er død. Jeg skal ikke skyde mere på mig. Der plejer altid at sidde nogen andre. Det gjorde der så ikke i dag. Men det er altså løgn deroppe, og ham kunne man så heller ikke skyde igennem. Det er så unfair, det er det. Wow, vi har fået mange mere os. Okay, vi er kun 3. Nej, okay, vi er mange faktisk. Nej, okay, det er vi faktisk. Ja. Det er første gang, det nogensinde har været fægtet, hvor det går godt. Hvad? Hvorfor skal jeg lukke det? Nå. Hvorfor? Hvad laver du? Seriøst, har du lige slukket lyden? We've displayed our dominance today. Ja. Jesper, han er så fucket med lyden. Så det er derfor, der er en lille pause, hvor der ikke er lyd. Endnu en gang hate på Jesper. Jeg vant til det, bare roligt. Fuck you. Fuck, jeg tager den havn. Men ja, det var nok det for den her episode. Ja, vi ses. Moin. Hej.